Susanne, hvad er det for en konkurrence, I har i dag? Det er en beståelseskonkurrence. Det vil sige, for at komme fra det ene trin til det næste, skal man opnå et vist, for eksempel i trin 4, skal man have samlet sum på 30 for at kan rykke op i næste trin, som jo så er lidt svær. Det vil sige, at det er nogle nye regler, som der træder i kraft, eller? Det er faktisk nyt. Det startede sidste år. Ja. Hvor mange deltagere er der så? Der er cirka 45 gymnaster i dag, henholdsvis i trin 4, 5 og 6. Ja. Og der er sådan set ikke noget konkurrencemoment i det med, at de får medaljer eller sådan noget? Nej, der er ikke noget med, at vi kårer en mester, og de får disciplinmedaljer. Men jeg tror, man har forsøgt at lave nogle specielle trin. Små trinnåle eller et eller andet. Jeg ved det ikke. Det er helt nyt og lidt spændt på, om jeg får det i dag. Yes. Hvad forventer NGF sig af konkurrencen? Det er jo svært at sige, men vi har jo i hvert fald en 3-4 piger, tror jeg, som ligger meget tæt på at kan bestå eller i de sidste konkurrencer, så hvis de kører fint igennem, så er der nok en del af dem, der består. Konkurrencemæssigt i foreningen, er det noget, I synes om her på den måde her, eller? Jeg synes, det er egentlig godt, men der er jo altid små ting, som skal rettes hen ad vejen, når man starter noget nyt, men ting tager tid. Yeah.